Jeg sidder her med Arthur, altså bulldoggen her. Han er et år gammel. Han skal være her i 28 dage, og han har jo... Nej, det skal lige sige, at han er rigtig, rigtig god til de her seks øvelser, altså uden stimuli. Og så sidder jeg ved Rufus her ved siden af mig. Og det er jo en stimuli nok i sig selv, fordi bare det, jeg ser en anden hund, den skal jeg hen til, den skal jeg lege med. Og jeg kan se, han er også glad, når halen vifter lige lidt en gang imellem, når Rufus sådan så kigger ned her. Ikke? Det er godt, dreng. Sådan der. Og han viser dæmpede signaler her. Hvad hedder han? Arthur, ikke? Men det Arthur, han skal lære, det er lige så stille og roligt, at alene den her kæleøvelse, den er jo rigtig vigtig. Den her med, at vi kan kæle, uden at han, det skal lige siges, han er ikke sur på hunden. Han er ikke sur på mennesker eller noget som helst. Han er bare glad. Han er bare en life-glad, ikke? Og det handler om, det er, at han skal lære at styre sin impulskontrol. Så den her kælen, at vi egentlig bare ligger i øvelse 1, eller sidder i øvelse 1, eller bare er der i øvelse 1, at han så også kan blive kælet samtidig, uden at skal lave slangen, du ved, det her. Det er jo en øvelse i sig selv. Det gør jeg også med alle mine hunde. Og det er det, der er med til at skabe roen også. Og det vil sige, at de seks øvelser, det er dem, der virker. De seks øvelser, det er det, der er. Og så skal jeg tror, du gik ind i kameravinklen der. Og det gælder om ikke at holde ham, ikke? Jeg holder ham jo ikke, bare fordi han flytter sig i det her. Sådan der. Så lige snart han går ned igen, så ærer jeg ham en gang til, ikke? Og så kan han også godt de her seks øvelser, det vil sige gå pænt i snor i fase 1. Og fase 1, det er jo, når man har en godbid. Så er der jo fase 2. Det er, at godbiden er der kun nogle gange, og du behøver jo ikke at få nakkeskader af at ligge og kigge op på mig. Eller gå og kigge op på mig. Og fase 3, det er, at han egentlig bare har snotkassen i jorden og går stadig ved siden af os, og egentlig bare er der med stimuli på, altså andre hunde. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Men ham her, ham træner vi altså i de næste 28 dage. Hvad skal du have, skat? Og så handler det også om, at bare fordi der er en anden hund, så er det ikke nødvendigvis, at der er det, man skal hen og løbe og lege med og bulle ind i, fordi man er en bulldog, fordi sådan leger man. Det er jo ikke særlig behendigt for sådan en silkeudindhavn som ham her. Det har han slet ikke figur til, jo. Så det jeg vil, det er at bare lige fortælle jer lidt om, at det her, det er Arthur, og vi skal træne de her impulskontrol. Og så har han også haft det her med lidt trækkeleje. I øvrigt så æder han også og ødelægger alt muligt derhjemme. Gulvtæpper og alle mulige andre ting. Og det er jo selvfølgelig fordi, at han ikke er i balance inde i kroppen, altså inde i hovedet. I kroppen kan du kun få det, hvis du er det inde i hovedet. Før kan du ikke få det i kroppen fysisk. Kan se, det er jo ikke. Jeg skal jo ikke holde ham. Han, du ved, er helt fri til at gå, når han står deromme. Og det er jo det, der er gode, og det er, at vi skal kunne det her. Men altså, vi er i gang. Jeg har trænet ham en lille uge nu, og vi er fuld sving, og I skal nok se det med mange flere hunde på, hvordan vi egentlig gør det her. Fordi jeg skal også ud i, at det er, at han bare kan tulle rundt sammen med de andre hunde, uden at lege med dem, altså uden at søge dem som en leg, men at vi faktisk er ude og læser vis af et tivoli. Og tivoli er ikke altid karuseller og gynger og alt det her. Det er også faktisk at sidde på en bænk og spise en candyfloss, eller hvad ved jeg. Det er også tivoli. Eller bonbonland, eller hvad vi nu kalder det. Det er ikke nødvendigvis bare to high vilde dyr. Nej, fordi det er jo ikke, det gør ikke vores hund lykkeligere. Det gør vores hund lykkeligere, at det er, at vi kan være sammen på den fede måde. Og der er ro på, vi kan arbejde sammen, og så bygger vi det op derfra. Så I kan jo følge med herinde, og så kan I jo se lidt, hvordan vi kommer afsted med Arthur omkring det. Så vil jeg lige gå ud og give ham en lufter nu her, kan I se her. Så det gør jeg. Og spørger Rufus, om han vil med. Og så kan I andre jo bare følge med herinde. Vi skal nok lave nogle flere videoer af ham, hvor I får det at se, ikke? Kom dig. Ja. Kom skat.